Godt. Nu er alt sikkert, og nu vil jeg for jeres underholdnings skyld bevæge mig op på den tonstunge, dødsensfarlige krigsmaskine. Et enkelt fejltrin kan betyde den visse død. The two of you over there, can you go a bit further up the path to your right? There's a sign with the number 3 on it. You have to stand there, not there, please. Yeah. A bit further. There's a sign with number 3 on. You have to stand there. Good. Mange tak. Godt. Så langt. Godt. Er du klar, unge mand? Godt. Værsgo og tage fat i rebet. Giv op! Der kastes! Værsgo, træk. Så slipper jeg af. Sådan. Tak for hjælpen. Gå du bare tilbage igen.